Her i baggrunden, der bliver der løbet Rag Race på Teen Street. Rag Race, det er et sponsorløb, hvor man samler sponsorer ind. Og alt efter hvor mange runder man så løber, jo flere penge bliver der samlet ind. Pengene går til et børnehjem, som der er blevet støttet før, og det er super fedt at få lov til at hjælpe. Giv mig dine bukser. Præcis. Essensen af Rag Race. Hvordan har du det lige Mo? Jeg har lidt ondt i fødderne, men det har været en virkelig fed dag, og jeg har det virkelig fedt lige nu for at have løbet det her løb. Så kommer lige ind til forældrene derhjemme. Har I husket at smøre solcreme på kroppen? Ja, på skuldrene. Så det er kun skuldrene, som solen rammer? Ej, mor, det er noget. Har du, hvor mange runder tror du cirka, du har løbet? Jeg ved det virkelig ikke. Jeg mistede tal efter runde 8 eller et eller andet, så... Hvor langt har I løbet, piger? Det ved jeg ikke. 6, 7. Jeg tror, vi bliver enige om 7 eller 8. Ja, okay. Et par runder. Ej, jeg sveder lidt. Det er sved. Hey Nick, du ser rimelig udmærket ud. Nåede du 2 runder i år? Hvad siger du? Nåede du at løbe 2 runder i år? Nå, du har løbet 2 runder? Hvad mener du bare? This is gonna be rough, jo. Hvad siger du? Hvor langt har du løbet? Det ved jeg ikke. Det var måske i 13. Har I sat jer ind lidt i det, der bliver givet til her med Rag Race? Ikke særlig meget i forhold til sidste år, faktisk. Men det er okay. Altså, det er sådan for... Det startede med at være sådan en børnehjem i Albanien, men nu støtter der også familierne omkring. Hvordan var det at løbe? Det var meget varmt, men... Fik du drukket en masse vand så? Ja. Jeg fik løbet 7 runder. Og så holdt jeg lige en pause. Stærkt. Svære tider derude, ikke? Vi er ikke vant til varmen. Der er det godt, jeg er med. Jeg har vant til dem. Stærkt.